Du ser det? Altså, både Cecilia og mig har brugt meget lang tid på at klæde på til morgen. Ja, virkelig. Jeg vil bare sige, sådan, jeg har tit kigget på jeres numser, og jeg vil sige, særligt din, Cecilia, er begejstret for, særligt efter du begyndte at danse i Vild med Dans. Ja, men det er jo dejligt, så får man lige lidt træning, så strammer det hele lidt. Der er sket noget. Det er der. Men du har også særligt i går i det, der hedder du læderbukser på, som jeg også var svært begejstret for. I er begge to Venus-skytter. Du var det på nu er du et godt menneske. Det er jo grund til, at vi overhovedet står her og fabulerer så meget om vores egne bagdele. Det er jo altså fordi, at i lørdags, der fandt der en helt særlig kåring sted. Det var altså Danmarks bedste bagdel, der blev kåret. Og vinderen af den her meget ærefulde titel, det er dig, Kalila Diamond. Nu skal jeg udtale dig rigtigt. Khadija Diamond. Jalou. Det er meget smukt navn. Tak. Og man må sige, du tager dig, nu sagde jeg det før, du tog dig endnu bedre ud i virkeligheden, og det må man bare sige, det er rigtigt. Det er helt smidt, tak skal du have. Khadija, altså, hvordan du vandt den her meget ærefulde konkurrence, ikke? Tillykke med det, først og fremmest. Hvordan forbereder man sig til sådan en konkurrence? Altså numsen, den er jo fyldt med. Men ellers, jeg løber meget og dyrker masser af yoga. Hvor meget løber du om dagen? Jeg løber... Jeg kan løbe op til 10 kilometer. Om dagen? Ja. Det slår vejruter og din dansning. Ja, det må jeg sige. Der kan jeg ikke helt være med. Og yoga, hvad er det, det gør der godt for... Det gør sådan, det gør mig stram, at røven den sidder op. Numsen kommer til at sidde op. Så... Men du bare du siger det på, fordi jeg bliver helt svedig. Kan vi ikke lige få dig til at gå ud her, for vi skal jo lige se. Ja, selvfølgelig. Og lad os så prøve lige at vende til. Og så vil Ida og Cecilie, kan ikke lige... Hvis vi nu lige hvad siger I til det? Ualmindeligt pænt ud. Det må man sige, det er en meget velformet mås. Tak skal du have. Der ligger arbejde forud. Khadija, tid nu. du er faktisk single nu her. Hvad har det givet noget særligt sådan, at du er blevet kåret til indehaver? Rigtig meget. Jeg har fået så mange tilbud fra mænd, der vil giftes med mig og have børn og alt muligt. Så de tænker, jeg vil have noget med den bagdel. Nå, Khadija, jeg vil bare sige, der sidder også mange ude i vores kontrolrum og kigger på skærmen lige nu, skal jeg lige sige, som taler meget begejstret i mit øre. Khadija, en af måden, du har fået det numse på, det er ved at spise kylling. Ja, jeg spiser rigtig mange proteiner, det er jo fra kylling, så jeg spiser rigtig meget kylling. Og det er sjovt, du siger det, fordi vi har et rekordforsøg kørende, som gælder om at spise kylling længere på tid, ikke? Så vi skal se, hvad du kan, når det kommer til kylling. Det er okay, men numse har brug for lidt mad, så det er okay. Sådan skal det være. Vi skal til dig senere, Khadija. Tillykke med sejren indtil videre. Tak skal du have.